fint, Bernhard. Yeah.
skal ind i. Sejlede du på, Claus? Ja. Jeg sejlede 7,4. Og jeg hentede dig lige. Næsten. Ja. Bare kom. Bare kom, giv en gang. Thank you.
Bare vi er enige. I den ende. Nå, ja. Bare kom. Bare giv den gas. Kom så. Hvor mange volt sejler du på, Claus? Jeg sejlede 7,4. Og jeg hentede dig lige. Næsten. Bare kom. Bare kom, giv en gas. Frem med min batteri.